Hallo, hallo og velkommen til den her video. I den her video der skal vi gennemgå emnet Den Empiriske Regel. Og det er hoveddelen af kapitel 8. Det er en meget, meget vigtig del øh, af pensum. Og en, øh, en sjov opgave til eksamen, fordi at den kan løses på rigtig mange forskellige måder. Og øh, man kan rigtig få lov til at vise sig i den her opgave, og det synes jeg er super, super fedt. Inden vi hopper direkte på opgaven, så tager vi lige lidt teori omkring Den Empiriske Regel. Der har jeg altså hentet det her billede her, som alle kan finde på Google, hvis man bare går ind og googler den empiriske, uh, The Empirical Rule. Den her, den er helt super til at gennemgå præcis, hvad det er, vi forstår ved den empiriske regel. Når vi taler om den empiriske regel, så skal vi alle sammen være i stand til at vide, at my, det er gennemsnittet, my plus sigma er gennemsnittet plus en standardafvigelse. Måden, som vi så forstår den på, det er, at det skraverede felt, som jeg skraverer lige nu, jamen, måden vi tolker det på, det er, at der er 34% af observationerne, de ligger imellem gennemsnittet og gennemsnittet plus en standardafvigelse. Den hurtige studerende vil se, at hvis man tager øh, punktet her fra midten, som er gennemsnittet, og så man tager alle de punkter, der ligger til højre for, jamen så får man selvfølgelig 50%, som følger af, at fordelingen er symmetrisk. Fedt. Det man så taler om, det er jamen, hvad nu hvis man for eksempel befandt sig inden for det her punkt og punktet her. Det vil man så kalde for inden for plus minus 1 standardafvigelse, som I alle sammen kan se, så ligger vi inden for gennemsnittet plus minus 1 standardafvigelse. Så hvis vi nu har at et det var 100, og standardafvigelsen, den var 10, jamen så vil det her jo ligge inden for plus minus øh, 100, øh, undskyld, 100 øh, plus minus 10. Med andre ord, 90 til 110. Ikke? Kan I følge mig det? Så det er ligesom sådan, man, man, man plejer at, at, tolke det. Husk på her, at meget opgaven ligger også i, at I skal være i stand til at diskutere, jamen hallo, er den normalt fordelt? Hvornår er noget normalt fordelt? Jamen noget er normalfordelt eller øh, fordelinger, variabler er normalt fordelte, så snart størstedelen af observationerne koncentrerer sig omkring midten. Mm, okay, well, man, det? kan Så hvis vi har størstedelen af observationerne omkring midten, så har vi typisk en normal fordeling. I øh, en perfekt normal fordeling, så kan man jo godt være lidt fræk og sige, at det der ligger omkring midten, det er plus minus en standardafvigelse, svarende til 68%. Kan I alle sammen se det? Det gør jeg ved at lægge 34 plus 34 sammen, så har jeg plus minus en standardvilse også øh, kaldt 38 68%. Godt, lad os prøve at tale om nogle normalfordelte variabler som hovedregel eller som tommelfingerregel så kan vi altid huske på at normalfordelte variabler det er dem der kommer fra naturen. Okay. Hvilke variabler kommer fra naturen? Hvilke kunne være typisk i en eksamensopgave? Kunne man også spørge hvis man skulle gøre det helt eksamensrelevant. så noget som IQ for eksempel. Det er noget, som øh, er en, en typisk normalfordeling, eller noget, hvor vi taler om en typisk normalfordeling. Og det gør vi, fordi rigtig mange af os øh, almindeligt dødelige mennesker, vi øh, ligger omkring midten, måske plus minus en standardafvigelse, hvis vi antager, at den er en 5-10 stykker. Og så findes der ekstremt få rigtig, rigtig kloge mennesker, altså dem, som ligger herude, og ekstremt få rigtig, rigtig, ja, forstår mig ret, mindre kloge mennesker, øh, som ligger ude til venstre. Så de fleste vil ligge omkring midten, og så vil der være nogle, nogle meget få ekstremer, som, som ligger udenfor. Det vigtige her er, at man kan jo ikke ligge så ekstremt langt ude, at man trækker fordelingen i en eller anden retning. Fordi på et eller andet tidspunkt, så er der jo en eller anden naturlig stopklods. Øh, både i måden, at vi måler vores IQ på, men også i, så, så kan du sgu heller ikke blive klogere. Øh, hvor at, hvis vi nu tog sådan noget som løn. Jamen hvis vi tog sådan noget som løn og diskuterede den, så vil de fleste af jer nok også nå frem til, jamen de fleste af os har en eller anden gennemsnitlig løn, som ligger omkring midten. Øh, de fleste af os har måske en månedsløn, der hedder, ja hvad ved jeg, øh, 28-26 stykker. Øh, og så vil der være nogen, der havde en, en 18.000, og nogen, der havde en, en 40.000 løn. Men det er ikke helt rigtig anskueligt. Fordi, når vi taler om løn, så skal I bare vide, at der sidder altså nogle mennesker ude i verden, som øh, har en månedsløn, timeløn, på millioner af kroner. Og det vil gøre, at vores fordeling, den vil blive trukket helt ekstremt. Så jeg vil gerne lige prøve at demonstrere det for jer. Fordelingen, den vil lige pludselig se sådan her ud, og blive ekstremt langt trukket, hvor vi har øh, øh, Mr. Rich Kit helt ude i anden. Og det gør altså, at fordelingen ikke er normalt fordelt. Min pointe her er bare at give et eksempel på noget, der ikke er normalt fordelt, men som man måske godt kunne tro var normalt fordelt. Så løn, indkomst, er, ja, nu siger vi som tommelfingeregel, aldrig normalt fordelt. Det er aldrig normalt fordelt. Det bliver aldrig normalt fordelt. Øh, og nu siger jeg som tommelfingeregel, fordi der er selvfølgelig nogle, nogle ting, som gør, at den godt kunne blive normalt fordelt. Det kunne eksempelvis være, hvis man, øh, hvis man nu målte øh, nogle mennesker i en bestemt stilling, i en bestemt arbejdsplads så vil man måske godt være tilbøjelig til at sige, at lønnen for de, de personer er normalt fordelt. Men lønnen som helhed på, på tværs af befolkningen, på tværs af en almen dansker, en almen amerikaner, øh, verdensbefolkningen, der kan vi sgu ikke tale om, at den er normalt fordelt. Det kan vi altså ikke. Godt. Får man tilbage. Hvad er ellers naturligt? Hvad, hvad, kommer fra naturen? Jamen sådan noget som vægt for eksempel. vi er rigtig mange, som, som vejer noget gennemsnitligt, som har en gennemsnitlig vægt. Øh, og, og så er vi nogle enkelte øh, personer, som vejer ekstremt meget i forhold til gennemsnittet, og nogle der vejer ekstremt lidt i forhold til gennemsnittet. Øh, så det, det kunne også være et eksempel på noget, som var, øh, var normalfordelt. Det er vigtigt, at I går ind og diskuterer, jamen hallo, kan det her være normalfordelt, ja eller nej? Hvad taler for? Hvad taler imod? Og en rigtig, rigtig god tommelfingerregel er jo bare, jamen er det noget fra naturens side? Boom, there you got your answer. Omvendt, så bliver jeg nødt til også bare lige sige til jer, at hvis opgaven, hvis der står i opgaven, den her fordeling kan antages normalt fordelt, eller det her er normalt fordelt, jamen så er det bare lov. Så er der altså ikke nogen grund til at stå og diskutere om det ene eller det andet. Selvfølgelig kan man godt at påpege nogle fejl og mangler, eller nogle usikkerhedsområder, men det er altså ikke der alle pointene de ligger. Det er ligesom for at give jer et breather og sige, okay, I behøver ikke at diskutere det her i dybden. I skal bare regne. Does it make sense? Thank you very much. For lige at teste, om jeg har forstået den her model her, så må jeg gerne lige overveje, hvilket tal vil I tro, der stod i, i det punkt, jeg cirkulerer lige nu? Hvilket tal vil der stå her på x-aksen? Vil der stå 20? Vil der stå 120? Eller vil der stå 130 140? Hvad vil der stå? Og svaret er selvfølgelig, at der vil stå 100 plus 2 gange sigma. Så det vil sige 100 plus 2 gange sigma og vores sigma, det var 10, så det vil sige, at der skal stå 100 plus 2 gange 10, ergo 120. Perfekt. Godt, vi er heroppe. Antag fordelingen af salg af boligmagasiner følger en normal fordeling. Igen, kig her. Vi skal antage, den følger en normal fordeling. Det er altså ikke her, vi skal ind og diskutere en hel masse, ind og bruge en masse krudt. Øh, vi, skal, vi, skal, bruge tiden på at regne. Øh, I hvert fald lige den her opgave. Det vides, at normalfordelingen har et gennemsnit på 170 og en standardafvigelse på 25. Godt. 170 i gennemsnit, standardafvigelse på 25. Hvor mange boligmagasiner skal der sælges for at sikre, at man ikke løber tør 15% af dagene? Så hvis vi går ned og igen, og vi så siger at godt, vores gennemsnit er 170. Så det kan vi bare lige skrive op, så vi holder styr på det. 170, og vores sigma det var 25. Jamen så er bare lige meget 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 kort, så kan vi sige godt. Jamen øh, punktet her er 145, punktet her er 195. Jeg håber i alle sammen kan se hvordan jeg når frem til det her resultat. Det gør jeg ved at tage 170 og trække en standardafvigelse fra, Tag de 170 og lægge en standardafvigelse til. Husk på standardafvigelsen var 25. Vi bliver så spurgt om, hvor mange boligmagasiner øh, skal vi have på lager, øh, for at sikre, at vi ikke løber tør. Godt. Så hvor mange boligmagasiner skal vi have opmagasineret, for at være sikre på, at vi ikke løber tør. Vi kan se, at i gennemsnit så sælger vi 170. Så hvis nu vi skulle være sikre på at ikke at løbe tør halvdelen af dagen, hvor mange skulle vi så have på lager? Fuldstændig rigtigt. 170. Kan I følge mig i den logik? Så hvis vi har 170 på lager, så går vi altså kun til 50% af dagene, fordi vores gennemsnitlige salg er 170. Giver det mening? Okay. Hvad nu hvis vi kun vil være sikre på, øh, hvad nu hvis vi kun være sikre på, at, øh, at, at 5% af dagene, eller 2,5% af dagene, for eksempel, der skulle vi være sikre. Jamen hvis vi kun skulle være sikre 2,5% af dagene, så kan jeg jo se, at herovre er der 0,15%, og her er der 2. 35%, de to tal lagt sammen, det må give 2,5%. Jamen, hvis jeg kun skal være sikker 2,5% af dagene, jamen, øh, så tænker jeg så, står jeg, så står jeg nok i punktet her og kigger. Jamen, punktet lige her ved, øh, ved my minus 2 øh, standardafvielser, det må være 170 minus 50, og det vil sige, at jeg skal have 120 på lager, hvis jeg kun skal være sikker 5% af dagene. Og det er bare for at give jer noget at skyde med. Det er for at give jer noget, noget fortolkning. Prøv at forklare det på en anden måde, så I forstår, hvordan det er, at vi bruger den her fordeling. Okay. Lad os prøve at kigge på opgaven. Det vides, at normalfordelingen har et gennemsnit på 170, som standardvis på 25. Hvor mange boligmagasiner skal der øh, sælges, kan jeg godt se, der står her. Og det er selvfølgelig jo mange, der skal være på lager for at sikre, at man ikke løber tør 15% af dagene. Godt. Så prøv at overveje det her med, hvis vi skal være sikre på, Øh, at, man, at man ikke løber tør 15% af dagene, det må omvendt betyde, at vi skal være 85% sikre. Kan I følge mig i den logik? Vi skal være 85% sikre. Giver det mening? Godt. Øh, og hvordan bliver vi så, øh, hvordan bliver vi så 85% sikre? Jamen, det, øh, det er det, der er spørgsmålet nu. Prøv at pause videoen og se, om I kan, øh, kan regne den ud. Godt. Lad os prøve at kigge på det. Øhm, vi skal prøve at se, om vi kan finde der, hvor vi er 15% sikre. Godt. Så hvis vi starter med at sige, jamen i punktet her, lige i midten, hvor meget sikre er vi der? Der er vi 50% sikre. Godt. Vi skulle altså være 85% sikre, øh, fordi 100 minus 15, det giver 85. Jamen, hvor mange procent sikre er vi så her? Der er vi 50 plus 34 procent. Så 50 plus 34 procent. Det er altså 84 procent sikre, vi er i det første punkt ved den første standardudvikling. Kan I følge mig i det? Der er vi altså 84 procent sikre, øh, fordi vi har alle andelen der ligger til venstre her plus de 34%. Så her er vi 84% sikre. Det vil altså sige med andre ord at punktet for at være 15 84% sikre eller omvendt at vi kun løber tør 15% af dagene, det må ligge lige her, sådan lige efter stregen, lige en lille bitte, bitte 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 stykke efter stregen, sådan lige her. Lige over en standardafvigelse. For alle praktiske formål. Der går vi ind og siger godt de ligger så tæt på punktet ved en standardafvigelse. at det er det, vi arbejder med. Kan I følge mig det? Så det vi gør, det vi går op og siger, hvis man skal være 50% sikker på ikke at løbe tør, så skal man indkøbe 170 magasiner. Det er gennemsnittet, ikke også? Hvis man skal være 84% sikker, så skal man købe 170 plus 25 magasiner 195 hvis man skal være og igen så har vi de 84 plus 13,5 det vil sige 97,5% sikker så skal man indkøbe 170 plus 25 gange 2, det vil sige 170 plus 30, det vil sige 220 magasiner, og så videre. Vi skal være 85% sikre på ikke at løbe tør. Det vil sige, at vi kun løber tør 15% af gangene. Det er vi næsten i punktet, 170 plus 25. Kan I følge mig? Det er vi næsten i det punkt her. Næsten i det punkt her. Problemet er bare, at det lige er punktet over. Det er lige punktet over her. Så derfor så vil jeg med rimelighed sige, at for at være sikker, så skal vi altså bestille lidt mere end 195. Men da vi kun er 84% sikre i punktet 195, der vil jeg anslå, at for at være 95, øh, 85% sikker ved øjemål, der må der bestilles 196 magasiner. Kan I følge mig det? Så jeg går lige et magasin op, og så håber jeg på, at det er nok til at, at, at dække det sidste. Så det her, vi lige har været, det, vi lige har været igennem her, det er også det, vi kan sige beregning ved øjemål. Så det er, når vi bare kigger på det med vores øjne og siger, okay, det må være det her, der er resultatet. Men så har vi også beregning. Matematisk. Og til eksamen, der vil jeg bare sige til jer, har I god tid, så gør I begge dele. Kan I kun gøre det ene, så bruger I øjemålet, fordi det er forholdsvis hurtigere. Jeg vil nok gå så langt at sige, at det er øh, en, del hurtigere. Og hvordan gør vi så det? Jamen for at gøre det, der skal vi over i notesamlingen. Og vi skal over i notesamlingen på side 17, 18, så lad os prøve at kigge her på side 17 18, se om vi ikke kan finde den. Den er her, normalfordelingen. Når vi har med normalfordelingen at gøre, så er det den her formel her, vi skal bruge. Og den her formel, øh, den kan vi lige skrive op. For at beregne andelen øh, ved 84% sikkerhed for ikke at løbe tør, anvendes følgende formel. Og formlen den hedder x minus my divideret med sigma følger en sætfordeling. Ved indsættelse af vores tal fås følgende. Jamen, det I skal vide, det er, at my er gennemsnittet, sigma er vores standardafvigelse og x er det, vi måler, så at sige. Øhm, så my i det her tilfælde her, det vil være vores 170, hvor sigma vil være 25. Og det vi måler, hvad er det så? Ja, det er et mega godt spørgsmål. Fordi det vi måler, er faktisk ikke øh, opgivet i teksten. Kan I følge mig i det? Vi bliver ikke bedt om at, at finde ud af, hvor meget der ligger over eller under, ligesom vi har gjort i de tidligere opgaver. Hvis man har set kurserne for kom at komme godt i gang kurset, eller grundkurset, eller lignende, så vil man vide at de opgaver jeg har stillet der Det har været Jamen hvad er sandsynligheden for At der kommer mere ind Mindre ind øh, Og så videre Det kan vi ikke her Fordi her der ved vi jo ikke præcis Hvad antallet det skal være Vi har et gæt på at det skal være 195 eller lidt over Men vi ved det faktisk ikke Kan I følge mig i det Og hvis man sidder lige nu og ikke har set det komme godt i gang kursus. Man har ikke set grundkurset. Man har blot tilmeldt sig det her kursus for at få en rigtig god øh, eksamensforberedende kursus. Så vil jeg bare sige, øh, tag lige og skriv i kommentarfeltet, øh, hvis der er behov for det. Så lægger vi selvfølgelig en video op, hvor jeg viser præcis, hvis det skal være øh, under eller over. Den her opgave er lige steppet videre. Hvor vi altså ikke skal regne, øh, hvor vi ikke får vores x-værdi at vide. Det er en, det er en omformulering af opgaven, om man vil. Fordi det vi så til gengæld ved, det er, hvis vi efterlader den her som x, så kan vi sige, at det her, sandsynligheden for, at x, og så er det spørgsmål om vi skal finde større end eller mindre end, øh, og det vil jo sige, at vi i det her tilfælde, der kan vi formulere det som øh, mindre end, det vil sige, sandsynligheden for, at sandsynligheden er mindre end 15%, jamen hvordan finder vi det? Øh, det finder vi ved, at vi skal estimere en eller anden sætværdi, som gør, at vi er 15% usikre eller øh, 85% sikre. Og det er nu, hvor det bliver en lille bitte smule kris. Fordi det, vi skal gøre nu, det er, at vi skal over i bogen, og så skal vi over i vores tabel, og så skal vi ned og finde vores, notes, øh, vores normalfordeling. Og den er lige lidt langsom her, synes jeg. Vi finder vores normalfordeling. Han er her. Godt. Så her der er spørgsmålet Jamen skal vi kigge på venstre siden Eller skal vi kigge på højre siden Og når jeg siger venstre side eller højre siden Så er det i forhold til ham heroppe Skal vi kigge på den her side Eller skal vi kigge på den her side Og det vil jeg lade, det vil jeg lade være, være op til jer at bestemme Øh, fordi det er sådan set ikke så vigtigt i og med, at vores øh, fordeling er, hvad skal man sige, øh, symmetrisk. Men hvis vi tager udgangspunkt i, at vi enten skal være 15% usikre eller 85% sikre, jamen øh, så burde det være sådan øh, rimelig lige til. Lad os tage udgangspunkt i, at vi skal være 85% sikre. Godt. Hvis vi skal være 85% sikre, jamen det vi så lider efter, det er der hvor tallet her er 85, eller tættest på 85. Og hvis vi skimmer igennem, skim, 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 skim så har vi 0,84 her, og vi har 0,85, øh, 08 her. Og hvilken en er så mest rigtig at bruge. Hvilken en er mest rigtig at bruge? Og til det, der kan jeg jo bare spørge jer, jamen, ham her, er vi der 15%, øh, øh, undskyld, er vi der 85% sikre? Nej, det er vi ikke. Vi er 84,85% sikre. Så den duer ikke. Derfor så skal vi altså vælge ham herover, hvor vi er 85% sikre. Og det vil sige, at den tilhørende sætværdi, jamen den er 1,04. Kan I følge mig i det? Fordi det er de her to, lagt sammen, så 1,04, det er altså sådan vi aflæser det, det betyder med andre ord, at z-værdien, z-værdien, hvorved vi er 85% sikre, eller 15% usikre, er således, x minus 170 divideret med 25 lige med 1,04. Vi skal nu finde ud af, hvor mange magasiner dette svarer til. Vi skal altså finde ud af, hvad x-værdien er, når vi nu har fundet den z-værdi, som tilhører 85% sikkerhed for ikke at løbe tør. Det er et simpelt øh, regnestykke, han har sagt. Det er noget isolering, vi skal have fingrene i. Øh, og nu det her er jo selvfølgelig ikke et matematikkursus, men men dermed ikke sagt at vi ikke kan hygge os med det alligevel. Det første jeg gør, det er at jeg starter med at gange øh, på øh, på begge sider af lidestandet, og det gør jeg ved at gange her med 25. Og så ganger jeg herover med 25. Så siger jeg godt, hvad giver det? Jamen de 25, de går ud med hinanden her. Så har vi tilbage, at der står x minus 170. Og hvis vi ganger de her to tal på hinanden, så får vi 26. Hvis jeg så rykker, så kan jeg så plus med 170 på begge sider, så har jeg 170 plus 26, det med 196. Det vil sige, at for at være 85% sikker for ikke at løbe tør, eller 5% usikker, der skal vi bestille 196 magasiner, skråstreg, hæve 196 magasiner på lager. Kan I alle sammen følge mig det? Kan I, kan I se ideen i det? Så til dem af jer, der har, der har fuld statistik hele vejen, han sagt, der, øh, der kan I altså godt se, at det, her, det er et step up, ikke? Fordi vi ikke kender vores x og så skal vi ind og finde den tilhørende sætværdi til vores, vores, øh, øh, vores sikkerhedsniveau, eller vores, øh, vores andelsniveau, vi nu skal, skal finde. Og det gør altså opgaven, den bliver en lille bitte smule mere lakrids. Det vil jeg meget gerne indrømme. Goodie. Det var Det var da vist det, var det, det var, ikke det? Jo, vi ses i næste video.